har det engelske Quidditch nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem det nordiske hold og England. Over til dig, Jacqueline. Det engelske nationalstadion. Det er den tredje magnifik. Dommeren i dag er Cyprien Alesi. Så flyver vi med hurtig aflevering. Peter Hansen. Andersen. Smash your hand, babe. Prøver at skyde.
Og Bosnarsen! Hun slipper den ind! Edrik Fosborg! Andersen bevæger sig væk fra tacklingen! Med skulderen! Og det er det gyldne lyn! De kæmper for at nå det gyldne lyn før hinanden!